Hej, mit navn er Palle Schultz. Her på skærmen, der kan I se et billede, der er taget med det her lille setup. Et Fujifilm X-Pro2 med en 35mm f2 op i 20 punkt. Jeg vil lige kort vise, hvordan jeg redigerer sådan et billede inde i Lightroom. Det er hurtigt gjort, fordi det her billede er så tæt på, synes jeg, som det kan komme. Men jeg vil gerne lige trække det lidt over i den toning, som jeg kan lide, og som jeg gerne vil have ud af billedet. Jeg vil gerne have det gjort en lille smule varmere. Jeg vil gerne have det croppet en lille smule. Vi tager den fra toppen. Go! Det første, jeg vil gøre, det er, at jeg lige croppe det. Der er sådan en hvid kant her, og den kan vi godt undvære. Så jeg tager den lige fra neden, og vipper den op, og sørger for, at den er låst. Og bum, så har vi lige det væk, der kunne være lidt distraherende. Det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg vil lige fjerne nogle små hudting. Nogle små sår og mærker og lidt små ting. Og det vil jeg gøre således. Tager vi lige den under øjet der. Og så vil jeg lige tage den der røde plet. Og så er der et lille ar her og en lille plet her. Og så er der et gammelt ar her. Egentlig kan man godt lade de ar være, fordi det er jo en del af Emilie her. Hvis du vil have hånden frem, så kan du holde mellemrumstasten nede. Der er også en lille ting her og et meget gammelt ar heroppe. Det man lige skal holde øje med, det er, at den tekstur, som man sådan kopierer over, er den samme. Så man ikke får en lidt underlig tekstur. Og det kan man sådan se, bare ved at flytte rundt på den her. Ansigtets tekstur er vidt forskellig, alt efter hvor vi er henne på kroppen og henne på ansigtet. Her er den forskellig fra her, hernede er den forskellig fra der, og derfor så er jeg ikke så vild med de der sådan meget overdrevne hud, hvor man laver sådan en samlet tekstur over det hele. Det bliver simpelthen så flat og plastikagtigt at se på. Men det er min holdning til det, og det er jo fint nok, at vi er forskellige. Så er jeg sådan set færdig med den ting. Der var lige en lille ting mere, det var den plet, og så er der lige noget støv dernede. Sådan der, så synes jeg, det ser rigtigt ud. Det næste, jeg vil gøre med det her billede, det er at arbejde lidt med curves. Jeg kan godt lide at arbejde rigtig meget med curves. Umiddelbart synes jeg ikke, der er noget eksponering at komme efter her. Det er fint, som det er. Jeg kan godt lide, det er lidt mørkt. Det flader ikke ud heroppe. Vi har stadig noget 3D-form på ansigtet, og det er også meget på grund af brændvidden i den her 35mm, som svarer til 53mm i full frame, og bevarer stadigvæk ansigts sådan det perspektiv drama, eller hvad man kan kalde det. Så det jeg vil gøre næst er at varme det lidt op, fordi heroppe i det kolde nord, der er der godt nok noget koldt lys. Så jeg vil lige prøve at varme det lidt op, og så vil jeg lige prøve at få lidt af det sådan lidt violette farve ud af huden, fordi vi er jo meget pink, os hvide mennesker. Så lige for at komme det lidt i møde, Fujifilm er sindssygt dygtig til at ramme gode hudtoner. Det her billede er taget på Color Chrome, med fuld farvesmæk på, buff, som er skruet op i kameraet. Derfor så er der heller ikke så meget med saturering eller noget. Det har sådan lidt den tone, jeg meget godt kan lide. Det jeg vil gøre næste, det er, at jeg vil løfte det mørke en lille smule, fordi jeg ikke er så vild med, at noget bliver flat. Og det kan godt blive flat, når det bliver helt sort. Men så kan man lige kompensere op i en høj mellemtone her. Sagde jeg det? Det tror jeg, jeg sagde. Midtone, høj mellemtone. Det her i midten er midtone. Det her, det er højlys. Og nede i bunden er bas. Nej, det er det helt sorte. Og når man skal printe, så er det også en rigtig god lige løfte dem lidt, sådan at printeren kan se nuancer i det sorte. Det er det umiddelbart det, jeg vil gøre, og det næste, jeg vil gøre, som jeg plejer at bruge rigtig lang tid på, det er at sidde og justere de her tre forskellige RGB-kurver i forhold til hinanden, for at få noget, altså for at ramme den farvetone, som gør, at det bliver lige den der sådan ting, jeg godt kan lide lidt blødt og 3D-formet. Om det gode ved det er, at man kan faktisk gemme de her kurver. Nu har jeg faktisk gemt den, hvor jeg har siddet nørklet i længe for at få det til at passe, og det er sådan meget, meget let
næsten ingenting, men nok til at det lige rammer de rigtige steder. Så det har jeg gjort. En ting jeg rigtig gerne vil gøre mere, det er at lige give den en lille bitte overlay af brun, for lige gør det lidt varmere. Og det sidste, altså nu er jeg kan ikke, altså sharpen er ikke, det er overhovedet ikke nødvendigt. Vi kan se hende, der er en lille smule motion blur på hendes øjne. Hun er sikkert lige kigget op fra den bog, hun sidder og læser i. Hendes mund kan jeg se er lidt mere skarp. Men jeg synes ikke, der er nogen grund til at overdrive skarphed. Det kan kun blive så hårdt. Det er fint. Det er klart, og det er også det, det skal være. Man kan også lege lidt med noget vignet og sådan noget, men jeg synes, at hendes kontrast i ansigtet er så forholdsvis høj i forhold til alt det andet, der foregår, så der skal ikke ret meget mere til for at bringe fokus tilbage på hendes ansigt. Så jeg vil lige give det en svag tand. Ah. Kun lige lidt. For lige at lysne hende en lille bitte smule mere op. Jeg skal ikke meget til. Men det er også for at undgå, at højlysene kommer til at gøre hende flad. Og det vil jeg helst undgå. Jeg vil gerne lige fremhæve øjnene også. Og det kan jeg gøre med en brush herinde. Hvor jeg går ned og mærker iris op. Og man kan faktisk vælge noget, der hedder iris enhancer. Jeg ved ikke, hvor fedt det er. Det ser da ikke så dumt ud. Lidt exposure, lidt clarity, lidt farve. Jamen lad os se, om ikke det holder. Upsi. Så jeg er egentlig godt tilfreds med det her. Jeg synes, det portrætterer Emilie meget godt. Mange siger, at portrætter skal sidde lige i midten. Jeg er lidt ligeglad med de regler. Det er også sådan lidt noget med, du ved, man skal placere alting på det her rule of thirds grid og sådan noget, men jeg synes, der er så mange andre ting. Så længe dit øje det kigger på det, som du gerne vil have, det kigger på. Og det kan være kontrast, det kan være her er lidt koldt i baggrunden, her er varmt i forgrunden, hendes hud er varm, det her om er koldt, det skaber også en tredimensionel dybde. Brændvidden skaber en god form på ansigtet, lyset over fra det modsatte vindue tegner også hendes ansigt mere 3D-agtigt. Så det er sådan set det, jeg er ude efter. Jeg vil lige sige her til sidst, at jeg underviser det her program, hvis det skulle have nogen interesse. Du kan nå mig på fotograf@palleschulz.dk. Så kan vi aftale tid, sted og pris. Jeg er i København, så det vil nok være smartest, at det er her i omegnen, men altså, jeg kommer af og til andre steder hen i landet, og så i så tilfælde, så kunne man måske lave en date, deal, dato, aftale. Det er lige meget. Men det var bare det. Hej. Oh. Yeah.